I den samme egen var der hyrder, der lå ude på marken og holdt en nattevagt over deres jord. Jeg synes jo, at det er en vidunderlig fortælling. Den her fortælling om hyrderne, der ligger derude på marken og vogter over deres jord. Jeg forestiller mig jo, at de ligger derude under en stjerneklar himmel og passer på hinanden og på det jord, der er deres. Og det gør de uden at vide, hvilket vidunderligt budskab og besked de vågner op til. For det ved de jo ikke på det her tidspunkt. Men det er da fantastisk at tænke på, at de har lagt derude uden at vide, hvad der venter dem.